Velkommen til den 6. video i serien om reaktionskinetik, den første, som er på A-niveau. Og i den video skal vi se på hastighedsbestemte trin og hvordan de relaterer til elementarreaktioners hastigheder og aktiveringsenergierne for elementarreaktioner og hvordan vi inden de end kan få nogle simple hastighedsudtryk ud af dem. Og vi starter med at kigge på en reaktion, som vi har gjort så mange gange før, med en mekanisme. Det er faktisk den, som også var i sidste video, med dinosogen-monoxid, der bliver til dinosogen- og dioxygen. Og der er to mekanismer, en med og uden katalysator. Det, vi gerne vil prøve at kigge på her, det er, hvordan vi for hver af de her enkelte elementare reaktioner kan opskrive et hastighedsudtryk. Og det hastighedsudtryk, det er selvfølgelig dem, man så kombinerer på en eller anden måde til at få hele reaktionens hastighedsudtryk. Men lad os lige starte med det. For det er faktisk ganske simpelt, fordi når vi har en elementarreaktion, så har vi jo et præcist billede af, hvilke partikler, der kolliderer med hinanden for at få den her elementarreaktion til at ske. Så vi ved meget specifikt, hvad det er, der afgør, hvor hurtigt at en enkelt elementarreaktion er. Jamen det er, hvor meget der er af de ting, der skal støde sammen, eventuelt gange med en eller anden faktor, en hastighedskonstant. Så det vil sige, at hastigheden for hver af de her kan egentlig bare fås ved at se på, hvilke ting, der ligesom støder sammen i elementarreaktionen. Så for den første her, der er det altså bare en hastighedskonstant, som vi kalder K1, fordi vi kalder den her for reaktion 1. Og øh, så er det koncentrationen af monoxid, fordi den er her, og koncentrationen af platin. Og det kan vi faktisk gøre for alle de øvrige reaktioner også. Så her den for den næste, den afhænger kun af én ting, det er en unimolekylær reaktion, og så en her, hvor vi har to af de samme ting, der støder sammen. Og det samme kan vi gøre ned for den grønne her. Så det vil sige, her har vi alle trinene skrevet op. Og øh, lige for nuværende, der er det okay, at man lige ser på nogle af de her udtryk og tænker sådan, hmm, koncentrationen af platin, som er et fast stof, det må være en lidt svær ting at bedømme. Og det er rigtigt nok, det er der bestemt nogle komplikationer i. Men for nuværende, der er det i hvert fald sådan konceptet, vi bare gerne vil have frem af det her. Det kan vi sådan forholdsvis let gøre, og så ja, koncentrationen af faste stoffer, det er sådan en lidt svær ting at bestemme. Men øh, noget, der i hvert fald godt kan gøres, hvis man ligesom tænker sig ordentligt om. Det vi så vil prøve at gøre nu, det er at nu hvor at vi har skrevet de her hastighedsudtryk op, så kan vi prøve at relatere dem til, hvordan aktiveringsenergien for hver af de her trin ser ud. Og det har vi jo set på før. Så hvis vi nu får sådan en energiprofil, så kan vi jo se, at for den reaktion med katalysator, der må jo ligesom være tre aktiveringsenergier, for det der er tre steps. Så vi skal have noget energi ind i reaktionen tre omgange for at gennemgå hver trin, og der er to for den grønne her uden katalysator. Kigger vi på energiniveauerne her som vi kan se med aktiveringsenergierne. Så er det værd at bemærke, at hvis vi skal prøve at tænke i, hvilke reaktioner er det, der ligesom bestemmer noget for, hvor hurtigt hele den her reaktion kan foregå. Så kan man jo tænke på det på den måde, at dem, der har de højeste energier, det må jo være dem, der ligesom er længst tid om at ske, og dem, der er længst tid, og måske kan på en eller anden måde virke som en flaskehals for resten af reaktionen. Det kan man illustrere lidt med et øh, sådan eksempel her, hvis man tænker på vand, der løber gennem trakte, hvor at mundingerne på de her trakte er forskellige størrelser så kan man jo her se, at der er ligesom tre forskellige størrelser på mundingerne, men i virkeligheden så er det sådan set lige meget, at den nederste trakt her har en kæmpe stor munding, og den øverste har en sådan mellemstørrelse munding, fordi det der afgør, hvor hurtigt vandet kan løbe igennem hele det her system, det er i virkeligheden bare den snæverste munding her. Så man kan på sin vis sige, at ja, det er fint, at vi har taget nogle store trakte med, men det er ligesom den mindste munding, der afgør, hvor hurtigt vi får vandet til at løbe igennem det her system. Så det er altså bare den her, der afgør det, og på samme måde, så kan man tænke på de reaktioner, der har den højeste aktiveringsenergi, som værende dem, der ligesom udgør flaskehalsen. Og det siger at man også gør, at de reaktioner bliver de hastighedsbestemte trin. Og kigger vi her på energiprofilerne, så kan vi jo se, at for den blå reaktion her med katalysator, så er det ligesom aktiveringsenergi 2 her, der er den, der er højest. Og for den uden katalysator, der vil det være den første, der er højest. Så det vil altså være de her to, der vil være det hastighedsbestemte trin i de her to mekanismer. Så med hastighedsudtrykkene for vores to hastighedsbestemte trin i de to mekanismer her, så kan vi prøve at overveje, hvor den her idé med at have et øh, enkelt trin, der ligesom er totalt afgørende for hele reaktionens hastighed, at gøre, hvor det kan føres hen. Og hvis vi ligesom godtager det som koncept og siger, øh, hvis det virkelig er sådan, at det her trin det er klart det langsommeste, og at der ikke i betydelig omfang er nogen ligevægte undervejs i mekanismerne her, det var der jo som udgangspunkt ikke, så kan vi godt sige, at hele reaktionens hastighedsudtryk egentlig kan blive reduceret ned til bare det for det hastighedsbestemte trin. Og det er jo egentlig meget nice, for det betyder, at vi har et rimelig nemt hastighedsudtryk for vores sådan forholdsvis komplicerede mekanismer. Så lad os lige prøve at gøre det. Så reaktionen vi jo kiggede på her, det var en, hvor at vi bare havde dinosogenmonooxid som reaktant. Så det vil sige, at vores hastighedsudtryk vil vi gerne have hen til at være et eller andet, der er en hastighedskonstant, gange vores koncentration af dinosogenmonooxid i en eller anden orden x. Så lad os lige prøve at se på de to udtryk, vi har. Hvis vi starter med det blå udtryk her, så kan vi jo se, jamen øh, hvis øh, hastigheden her skal beskrives som en konstant, gange, hvor meget monoxid der ligesom er, så er der jo ikke rigtig noget monoxid oppe i det her trin koncentrationer. Der er noget her, der sidder fast på partiet, men det er ligesom en anden species end sådan selve monoxidet. Så det vil jo i virkeligheden sige, at det er der ikke noget af, så hvis vi skal se på, hvad orden det må svare til, at vi opløfter koncentrationen i, jamen så må det være 0. orden. Så har vi vores konstant, hastighedskonstanten k2 her, den kan selvfølgelig bare falde ind i den konstant k, der vi gerne vil have og så har vi ligesom koncentrationen af de her monooxid partikler der sidder fast på platinstykkerne. og det er jo ikke nødvendigvis sådan at at det bare er en konstant altid men under den forudsætning vi har sat op om at det hastighedsbestemte trin ligesom er så meget langsommere end de andre trin der er så må det være rimeligt at antage, at den her koncentration, den sådan set ikke rigtig forandrer sig, fordi den kan ligesom hurtigt blive fyldt op, så snart der bliver brugt noget, eller skal bruges noget, så er det ligesom klar til at være det. Så i virkeligheden, så vil det her være en konstant i den sammenhæng, som vi lige har sådan antaget det. Så det betyder i virkeligheden, at sådan det blå reaktions det kan vi faktisk bare få reduceret til at være en reaktion af 0. orden, så altså hastigheden er bare lige med den her k-konstant. For den grønne, der kan vi se, at den er sådan lidt mere lige til, fordi der har vi en konstant K1, og den kan selvfølgelig bare blive til den her K, det er jo også bare en konstant, og så har vi så med noget monooxid som er opløftet i en eller anden potens, som er 2 her, hvilket jo bare svarer til, at det her netop vil være en reaktion med hensyn til monooxid så det er sådan set det, vi kan få frem af de her to mekanismer. Det vil være to forskellige ordens reaktioner, og det er sådan set også okay, fordi mekanismerne beskriver jo forskellige veje at gå, så de behøver ikke være ens, selvom det er den samme øh, nettoreaktion, vi kigger på. Og det er jo sådan set rigtig really nice. Øh, det giver forhåbentlig også en meget god mening, at man sådan kan opbygge det her system med det hastighedsbestemmende. Det, der bare er problemet med den her dejlige intuition, det er, at man rent faktisk skal bestemme det hastighedsbestemmende trin, så foregår det typisk ikke på den her måde. Det foregår faktisk omvendt, nemlig at man starter med at bestemme reaktionsordner og hastighedskonstanter, og så prøver man ligesom at resonere sig frem til, hvad det hastighedsbestemte trin måtte være. Sådan er det i hvert fald typisk. Så det vil sige, at vi skal ligesom have et hastighedsudtryk for hele reaktionen, som kan være bygget op altså følge af selvfølgelig en hastighedskonstant, og så kan der være flere species i, og der kan være forskellige reaktionsordner for dem. Så det man i virkeligheden gør, det er, at man undersøger sådan alle de species, der er, A, B og C, hvad det nu måtte være, og om de er af bestemte ordner, første, anden, nulte orden. Og det gør man eksperimentelt. Og øhm, det er det, som de næste tre videoer skal handle om. Så det her det var i virkeligheden bare en lille teaser, til at tænke over, hvordan de her koncepter kommer frem, og hvordan vi gør det. Det bliver så det, vi kigger på i de næste videoer. Og dem kan man selvfølgelig se her. Man kan også gå ind på hjemmesiden og hente noter og quizzer og de her powerpoints. Og så vil jeg gerne sige tak til Novafonden for at støtte den her a som kommer til at køre nu.